Jeg hedder Hans Henrik Christensen, og jeg er skovrider i Naturstyrelsen og har ansvaret for statens skovarealer her i hovedstadsregionen. Dyrehaven har jo en lang historie bag sig. I 1600-tallet der blev den oprindeligt lavet til kongelige jagter. Det har holdt nu ikke så mange år, og så overgik den til at blive en forlystelsespark, hvor der kom en masse mennesker og skulle holde piknik og hvad de ellers ville herude og gå ture. Og sådan er det også i dag. Og det var jo ikke ret lang tid før, at der var nogen, der fandt ud af, at det var smart, at der var nogle hestevogne herude, så man kunne blive kørt rundt i Dyrehaven. Den er trods alt ret stor. Mit navn det er Jørgen Arndt Jensen, og jeg er kapervognmand i Jægersborg Dyrehave. Vores heste og vogne har jo indtil i dag været opstaldet rundt omkring i nærheden af Dyrehaven, i Torbæk og i Skovshoved og lignende steder. Disse stalde forsvinder i forbindelse med, at de gamle vognmænd uddør, og dermed er det blevet sværere og sværere for os nye vognmænd at få plads til vores heste. Derfor fik vi en idé om at gå til skoven og spørge om ikke, at det var en god idé at få bygget nogle stalde i selve Dyrehaven. Dette var skovens folk med på, da de også indså, at det er en væsentlig del af Jægersborg Dyrehave, at der foregår kaperkørsel. Vi fik så i samarbejde udarbejdet et projekt, og projektet sendte vi til AP Møllerfonden. Heldigvis synes de også, det var en god idé at bevare den gamle kulturarv, og dette medfører så, at vi kan sidde her i dag i de nye stalde. Som bygherre på sådan et projekt her, så starter det jo med, at vi snakker med kaperne om, at de gerne vil have en stald, og vi snakker lidt om, hvor den kan ligge og hvor stor den skal være. Og vi får efterhånden sådan dannet os lidt idé om, hvordan det skal være, og så får kaperne til opgave at gå i byen og finde nogle penge, og det er de så heldige, at AP Møllerfonden den stiller et større beløb til rådighed, man kan bygge stald for. Og så går vi i gang. For at processen ikke skulle forstyrres af, at der var noget forurenet jord eller noget andet noget, så gør vi byggefeltet klar til bygning, eller det er en del af vores leverance. Og så laver vi det, man kalder et omvendt udbud, hvor vi lægger 5,5 millioner kroner på bordet, og så ser vi, hvem vil bygge en stald, der kommer tættest muligt på det, vi gerne vil have. Og det var så Richard Thomsen, der kommer med et bud og siger, at det kunne han da godt tænke sig at bygge sådan en stald, og den var stort set, som vi gerne ville have den. Og vi kendte Richard Thomsen i forvejen. Han havde bygget en maskinhal til os tæt på den nuværende stald året før, og det var vi rigtig tilfredse med, så vi tænkte, det var rigtig fint. Så det gik vi så videre med det, og jeg synes, det har været en rigtig god proces. Kapervognmændene har jo været repræsenteret i hele byggeperioden. Dels i projektfasen, men også i den udførende fase, hvor vi har deltaget i byggemøderne sammen med skovens folk og med hovedentreprenør Richard Thomsen. Vi har selvfølgelig kommet med nogle idéer og nogle ønsker om nogle ændringer af det, vi har set, og det er forløbet til fuld tilfredshed for os alle sammen. Det har været en rigtig spændende proces, som vi siger tak for. Nu står vi med en stald, der ser rigtig flot ud. Den har en flot arkitektur. Den passer godt ind i Dyrehaven. Og det er jo et sted, hvor der kommer rigtig mange mennesker, og der er rigtig mange flere tusind, der vil se den stald hver eneste dag.